God jul alle sammen. Vi ønsker på ny og sender vores hilsner til land og by. Vi tænker jo ofte på dem, vi har kær, og får varme tanker, når julen er nær. En hilsen vi sender, og håber du får en hyggelig jul og et godt nytår. Hej og velkommen til Jul med MGS og STU Media. Som noget helt nyt i år, der bliver vores julekalender uploadet på en anden kanal, som hedder STU Media. Nede i beskrivelsen er der link til vores kanal. Gå ned og klik på det, og gå ind på kanalen og abonner. Vi glæder os til at sende 24 fantastiske afsnit af vores julekalender. Hej hej!